Til Reality Awards så vi, at dem, der producerer Janni og Carsten, selv mener, at det, de laver, ikke er reality. Men det er det. Jeg går også selv ind for dyr, og det er også det, mit hjerte brænder efter. Så hun er ikke medlem af Facebook-gruppen Os, der er imod dyr. Så stop dyr! Jeg går simpelthen ikke ind for dem. Det er stort af hende at være god mod dyr, når man tænker på, hvor små formuer de ofte har, ikke? Altså, jeg ved, om hun kunne finde på at knippe et æren for at få det snøder. Hey, ved I, hvem der er rigtig irriterende at være på jagt med? Skyd hende. Du slipper i retten. Du er gammel og halvblind. Jeg mener faktisk også, der står i Christian 4's lov, at hvis det ligner en gibbernab og lyder som en gibbernab, har hun ikke også relativt meget pels på i forhold til, hvor meget hun går op i dyrevelfærd? Hun går ind for dyr på hele sin krop. Nej, ikke skyd dyret, der går hul i en potentiel pelsuge. Jeg har ikke set så meget pels, siden sidst jeg så meget pels. Men som Janni siger, slap af, jeg går kun i pels for døde dyr jo. Altså, Janni ved godt, pels kommer fra dyr, der lige ruller deres pels af, inden de dør af alderdom efter et langt og lykkeligt liv. Carsten giver stadig 0 fucks. Inquiry. Han har glemt at informere Janni om, at han har en journalist fra Ekstrabladet med hjem, og det er hun ikke helt tilfreds med. Hvis jeg har fået det videre, har jeg glemt det. Men de kører hjem. Det får jeg meget ballade ud af. Nå. Nej, den er svær at greje. Det gider jeg sgu ikke høre på. Jeg er fan. Jeg er kæmpe stor fan. Han lægger røget fra sig, som om han ikke helt forstår, hvad det er. Det er som om han har noget irriterende fnuller på fingrene. Tak fordi du ringede, og ha' den bedste af den bedste lørdag. Skal vi se, om der kan lægge først på? Det gider jeg sgu ikke høre på. Jeg skal ikke lege parterapeut, men mit bud vil være, at Carsten hader Janni. Han gør i hvert fald, han gør alt, hvad han kan for at slippe for hende. Jeg vil altså gerne ud. Ja, det kan da ikke komme. Nu gider jeg ikke høre mere, fordi nu kører systemet færdigt. Nu har vi sparet sammen til opvarmningen. Jamen, jeg vil ikke. Jeg går ud. Det gør du da ikke. Jo, jeg gider ikke at være her. Det er for klar. Det er da sådan et princip, sagde I, og det er hende, der har sagt, at du vil prøve det. Men så synes jeg da også, at hun skal blive liggende. Det skal nok komme til at virke. Ja, så må jeg komme ud. Det er for ulækkert. Skat, jeg vil ud! Skat! Det er klamt, og det er ulækkert. Jeg tror, hun har prøvet det, der var værre, altså. De har vel haft sex på et tidspunkt, ikke? Jeg elsker, at han på vej ud lige slukker lyset, som om man tænker, det er ikke helt billigt at holde sin kæreste indespærret i et solarie, så jeg må hellere spare andre steder. Hvad er det der, nu har vi sparet sammen til at varme det op? Altså, hvad? Ved han, hvordan det solarie virker? Altså, det er jo ikke bare et gigantisk vaffeljern. Nu kører du systemet færdigt, og timeren er sat til 4 år. Sådan er det. I tror, det er løgn. Men ligesom alle andre SBS Reality-deltagere, så har Janni en sjælesans. Det må være et fagforeningskrav, på den måde. Fordi når nu I skal sove her på godset, ja, så er der nogle ting, I skal være opmærksom på. Det spørger. Hvor kunne du vide det? Fordi jeg har sovet middagslur, og jeg følte det spøgte. Okay, så du så uforklarlige ting, mens du sov. Ja. Er det det, vi andre kalder drømme? Hvor kunne du vide det? Det er nok ikke så svært at regne ud, at de er på et gammelt gods. Altså, han har nok ikke tænkt sig at sige, at døren binder. Der er en ting, I skal vide om godset. Der er utrolig dårlig wifi. Men Janni ved, hvad hun snakker om. Jeg har jo selv nogle evner, jeg ikke kan bruge. Du ved selv, jeg holder igen med mine evner. Kan du ikke holde lidt mindre igen? Jamen, jeg kan få den der kniv til at svæve, men jeg gør det ikke. Jeg er nødt til at kontrollere det, ellers slipper jeg jo alle de levende døde fri igen og skaber et helvede på jord. Det gider vi altså ikke igen. Det var sådan, hun fik fremmanet Carsten i første omgang. Nå, men er der så spøgelser på det gods der? Jeg var lidt ked af, at Janni hun tog sådan på vej med de der spøgelser der op på værelset. Nå. Fordi ja, det var bare noget, jeg fandt på.
Du laver også grin med min dumme kæreste. Karsten har det jo topgrineren med at være sammen med Janni. Altså, hun er jo hans hofnar. Altså. Husk at abonnere på Zulus YouTube-kanal. Og hvis du ikke kan få nok af Zulus univers, så besøg TV2 Play, hvor du kan se meget mere.